Velkommen til White Privilege, YouTube-kanalen, der sætter fokus på politisk korrekthed, identitetspolitik, woke, social justice, cancel culture og andre fænomener fra den værdipolitisk yderste venstrefløj. Overskriften på den her video, den hedder Vocabulary, og det hedder den, fordi at inden for woke, der er der en række begreber, som er hyppigt anvendte. Og det, der er lidt tricky ved dem, det er, at nogle gange så tror man måske, man ved, hvad det betyder, men i virkeligheden betyder det måske noget lidt andet, end det man troede. Og de to begreber, som jeg vil tage fat i dag, nogle af de hyppigst anvendte, det er begrebet mangfoldighed og inklusion. Altså to plusord, kunne man kalde det. Jeg tror, de fleste mennesker opfatter mangfoldighed som, altså, når vi taler mangfoldighed, jamen så handler det om på en eller anden måde, at der er plads til os alle sammen. Uanset køn, race, politisk ståsted, synspunkter, hvad man måtte have af forskelligheder. Det er mangfoldighed. Man taler for eksempel samtidig på mangfoldighed på arbejdspladsen. Arbejdspladser vil tit gerne have mangfoldighed, fordi der opstår en synergi, når mange forskellige mennesker de mødes. Mangfoldighed er plusord. Mangfoldighed, det er noget, man efterstræber, og det gør man også inden for woke, social justice. Man skal bare vide, at når vi taler om mangfoldighed i den her sammenhæng, så er det en ganske bestemt mangfoldighed, der taler om. Det er nemlig en mangfoldighed, der primært er bygget på identitet. Så det handler altså ikke så meget om politiske synspunkter for eksempel, eller temperamenter og den slags ting. Nej, det handler om køn, det handler om seksualitet, det handler om race. Først og fremmest sekundært nogle andre af de her forskellige kategorier, som indbefattes under hele det her system af intersektionalitet. Men ikke nok med det. Endnu vigtigere, så er det, at det handler om autenticitet. Altså mangfoldighed handler ikke bare om identitet, det må også være autentisk. Og hvad er en autentisk mangfoldighed? Jo, en autentisk mangfoldighed, det er en mangfoldighed, der simpelt sagt er på linje med woke-ideologerne, med den kritiske raceteori, med social justice osv. Kan du skrive under på det? Ja, så har du en autenticitet, som gør, at du kan være inden for den her mangfoldighedsboble. I modsat fald, så lever du i det, som woke-ideologerne kalder en falsk bevidsthed. Det var et udtryk, som blev brugt rigtig meget af den kritiske teori i 60'erne og 70'erne. Den yderste venstrefløj var faktisk helt vild med det her begreb falsk bevidsthed. Altså når man lever i en falsk bevidsthed, på det tidspunkt var det meget sådan økonomisk politisk, den måde man var venstrefløj på i 60'erne og 70'erne. Altså havde man ikke set lyset på, når det handlede om det socialistiske samfund eller det kommunistiske samfunds lyksaligheder, ja, så levede man i en falsk bevidsthed, kunne man sige. Hvis man for eksempel var borgerlig eller konservativ, så var man i en falsk bevidsthedstilstand. Og det er også det, man bruger. Her, nogle af de her woke-ideologer taler i hvert fald om den her falske bevidsthed. Den falske bevidsthed, den har ligesom internaliseret strukturel racisme, det patriarkalske system osv. De andre ting, som vi har snakket om. Der sidder man i suppedasen. Man har internaliseret det, og derfor har man en falsk bevidsthed. Og lever du i den her falske bevidsthed, som antydet, så har du ikke adgangsbillet, så at sige, til den her mangfoldighed. Det lyder måske vildt, men der er faktisk et rigtig godt eksempel på det. For eksempel sådan en som Kanye West, sort rapper.
Uheldigvis for ham, så er han republikaner. Han er altså højreorienteret, han er konservativ, han deler ikke synspunkter med woke-bevægelsen og social justice. Han har fået at vide af nogle af de her ideologer, at han er ikke autentisk sort. Han er ikke sort på den autentiske måde. Og derfor bliver han ikke rummet inden for det her. Et rigtig godt eksempel på det. Det vil sige, når vi taler om mangfoldighed, ja, så er her altså reelt tale om en form for uniformitet. Ganske vist af meget forskellige identiteter, men altså kun de grupper, der abonnerer på den kritiske raceteoretiske fortælling. Hvis ikke du abonnerer på den kritiske raceteori, dens budskaber, dens tankesæt, ja, så er du udenfor. Og det bringer mig videre til det næste begreb, som jo i virkeligheden er beslægtet hermed, nemlig inklusion. Med henblik på det, jeg netop har sagt om mangfoldighed, så har jeg næsten også indirekte sagt, at når det kommer til begrebet inklusion, så betyder det altså ikke, at alle uden videre skal have mulighed for ligesom at blive lukket ind og føle sig velkommen. Ud fra et perspektiv, som primært ser verden ud fra begrebet om systemisk magt, som vi har været inde på mange gange allerede i de andre videoer også, ja, så er enhver ytring, der kunne være krænkende over for en minoritet, den er ikke inkluderende. Derfor handler inklusion faktisk primært om det, man kunne kalde sprogkoder. Noget sprog, begreber, er forbudt, og det må derfor ekskluderes. Og det her, det gælder sådan set uanset intentionen fra den person, handlingen eller ytringen kommer fra. Det alene, at der er nogle modtagere, som kan føle sig krænket, det er sådan set nok. Der er et rigtig, rigtig godt eksempel her på YouTube faktisk med en skotsk skoledreng. En video, som jeg har lagt et link til her lige under den her video. Og det man ser på videoen, det er altså en dreng, der er blevet smidt ud af klassen et eller andet sted i Skotland. Og det er han blevet, fordi han har formastet sig til i timen og sige, at der kun er 2 køn. Så bliver han smidt uden for døren. Og man ser på videoen, hvordan han sidder derude, og læreren kommer ud på gangen til ham, og de får en lille diskussion, og han spørger, jamen, hvorfor blev jeg smidt uden for døren for at sige det? Jo, det gjorde han, fordi det var ekskluderende sprogbrug, og på den skole, der ville man være inkluderende. Sagt på en anden måde, for at være inkluderende, så ekskluderede man en elev, som mente noget andet end det, som skolen stod for. Det, der er interessant her, er sådan set ikke, om den her elev havde ret i, at der kun er 2 køn, eller hvad. Det er sådan set det handler om her. Det, der handler om her, det er sådan set, at han ikke fik lov til at være der, fordi han havde en anden holdning. Og det er desværre den parallel, vi også ser til det, jeg sagde omkring mangfoldighed. Altså det her, det gælder også, selvom det kun er potentielt krænkende. For en woke-ideolog vil altid være i stand til at tolke dette eller hint som tegn på en eller anden form for ubevidst strukturel racisme. Så er der noget, som egentlig ingen har følt sig krænket over,
jamen så skal der måske ryddes ud i sproget alligevel. For eksempel i Sverige, der var der en sag for nogle år siden med en hel masse fuglenavne, man har ændret, fordi de var udtryk for et eller andet. Ikke inkluderende politisk ukorrekt et eller andet. Jeg tvivler meget på, at de her fuglenavne havde givet anledning til de store problemer og kvababelser blandt folk. Men de skulle altså udryddes alligevel, for dette kan være et tegn, og er et tegn på ubevidst strukturel racisme. Altså det her begreb, det her lidt flydende, fluffy begreb om nogle strømninger, der går ubevidst gennem hele vores tilværelse, gennem hele vores samfund. Og alt det her, det må altså ekskluderes for at skabe et rum, der er inkluderende. Et andet eksempel på inklusion, som vi allerede har været inde på, altså det, at inklusion ofte i virkeligheden betyder eksklusion, ja, det er kravet om de her safe spaces, som man har på universiteterne i USA og nu også i England, kan jeg forstå, hvor man opretter særlige afsnit til studerende, hvor de kan blive fri for at konfronteres med hvide mennesker. Ja, vi vil lige prøve at kigge lidt kritisk på det her nu. Det kommer næppe som den store overraskelse, at jeg har en hel del kritiske indvendinger omkring det her. Og jeg kunne godt tænke mig især at kigge på det med sprogligheden, hvor som sagt inklusion og sproglighed og sprogbrug øjensynligt hænger tæt sammen. Det er nemlig sådan, at når sprogbrug kan være problematisk, når blot det er potentielt krænkende, så medfører det, og det ser man jo også, at det skaber en utrolig frygt, konstant frygt for, hvad man må sige, og hvad man ikke må sige. Og især er der en angst for at blive hængt ud på de sociale medier, blive kaldt alle mulige ting, racist, transfob, homofob, alt muligt. Hvis man er kommet til at sige noget forkert, komme for skade og udtrykke så på en måde, som ikke er faldet i god jord. Der er masser af eksempler på det hver eneste uge. Det er også den her form for udrensning, som man faktisk foretager, som ligger til grund for det, vi kalder cancel culture, som vi ikke har været så meget ind på endnu, men altså som er det her fænomen, som vil udelukke mennesker, som har de forkerte synspunkter. Eksempelvis foredragsholdere, som nægtes adgang til universiteter, enten af universiteterne selv, eller på grund af pres fra de studerende. Det kan være forskellige forfattere, bestemte forfattere, som også har de forkerte synspunkter, der får problemer med at udgive på bestemte forlag. For eksempel her for nylig, hvor Jordan Peterson skulle udgive sin sidste nye bog på Penguin, tror jeg det var. Der var der medarbejdere, som strejkede i protest mod, at hans bog skulle udgives på deres forlag. Der var oversætteren til den her sorte digter, som læste digt op ved præsident Bidens indsættelse. Jeg kan ikke lige huske, hvad hun hedder. Men der var i hvert fald en hollandsk oversætter, som måtte gå fra opgaven simpelthen. Og hvorfor det? Jo, fordi hun blev kritiseret for at være hvid. En hvid kunne ikke oversætte et sort digt, mente man. Så hun måtte gå fra sin bestilling. Det er nogle eksempler på cancel culture. Vi kommer selvfølgelig
meget mere ind på sådan noget senere. Det der er problemet her, og det er jo egentlig også det, der ligger bag det her med cancel culture, det her med, at forkerte synspunkter ikke må komme ind, det er, at her ikke er plads til at stille spørgsmål. Medmindre det handler om spørgsmål, som skal gøre en klogere. Og igen, det her er ikke noget, jeg bare sidder og finder på. Det bliver faktisk direkte udtrykt af en feminist, der hedder Barbara Applebaum. Hun er professor i vidhedsforskning. Hun forsker i vidhed. Hun har blandt andet skrevet en bog, der hedder Being White, Being Good fra 2010, og jeg behøver vist ikke at sige, at den titel er sarkastisk ment. Lige så sarkastisk som YouTube-kanalen White Privilege. Hun siger simpelthen direkte i den bog, at den eneste legitime måde at være uenig med woke-projektet i, den eneste legitime måde at være uenig på, det er at stille spørgsmål med den hensigt bedre at kunne forstå. Den lader vi lige stå lidt her til sidst.